Ja, det er blevet tid igen til opstart af procesgruppe fra tirsdag den 15. marts og 10 tirsdag aftener frem fra 19 til 21.30. En procesgruppe, det er et forum, hvor du sammen med cirka 7 andre mennesker får mulighed for at arbejde med et forandringsønske og søsætte det, så det virkelig bliver implementeret i dit liv. Nogle gange så kan vi have nemmere ved at sidde på toppen af et bjerg i harmoni og balance, men så når vi kommer til mødet med andre mennesker, så falder det hele af og til jorden. Fordi det er i samspil med andre mennesker, vi får testet den virkelige forandring. Så noget af det, vi vil komme til at arbejde med i en procesgruppe, det er det her med os helt fra start af at få kigget på et forandringsønske. Hvad er det, du drømmer om i dit liv? Hvilken retning kunne du tænke dig at gå? Vi har nogle gange nemmere ved at sige, hvad vi ikke vil i vores liv, frem for hvad vi gerne vil. Så kommer vi omkring noget, der hedder instinktarbejde. Jeg er også medejer af Danmarks Enagramskole, Psykoterapeutisk Institut, og vil derfor være meget funderet i enagrammet. Det vil også være udgangspunktet for instinktarbejde, hvor du vil få hjælp til at blive vågen på, hvilke instinkter spænder lidt ben for mig, hvilke instinkter er det, der driver mig i mit liv, og nogle gange også kommer til at køre mig på afveje. Så vil vi komme omkring det her med copingstrategier. Så hvad er det, der sker i mødet med andre, både i det sociale, men også i forhold til, hvordan reagerer jeg under pres? Hvilke strategier er det, jeg gør brug af der? Det kan være, at du har en tendens til, at når det er, at dit ønske om forandring bliver testet i en relation, hvor du får en følelse af, at det kan give lidt konflikt og sætte en vilje igennem, så stikker du hovedet i jorden, eller laver positiv omfortolkning, eller glider af på det. Det kan også være, at du har det med, at du i sådan en situation kan komme til at sætte hårdt mod hårdt og blive lidt pushy, eller dramatisere lidt. Det kan også være, at du er en type, der har det med, at du skærer hjertet fra og bliver meget rationel, og på den måde kan komme til at virke afstumpet for dine nærmeste eller over for dig selv. Det er alt sammen noget, der handler om, hvad er din copingstrategi, og hvordan er du også i det sociale samspil med andre. Vi vil også komme omkring den her metakognitive tilgang, hvordan er jeg i verden med det, der er. Så nogle gange er der nogle omstændigheder i vores liv, vi ikke kan gøre ved. Tingene er, som de er. Og der kan du træne at være med det, der er, uden at skubbe det væk, eller undertrykke det, eller omfortolke det, eller på en eller anden måde grave i det, eller skulle gøre noget ved det. Men bare være med det, og lad det være. Det er egentlig grundessensen i det metakognitive. Være med det, der er, og lad det være. Det er også noget, du vil få træning i. Så hvis det her det er noget, der har vagt din interesse, hvis du kunne være nysgerrig på at være en del af sådan en procesgruppe, så vil jeg invitere dig til at tage kontakt til mig, enten på telefon eller sms på 22 98 34 19. Eller du kan læse lidt mere om, hvem jeg er, inde på min hjemmeside dinvækst.dk. Eller du kan sende en personlig besked på Facebook eller LinkedIn, og vi kan få en nærmere snak omkring tingene. Men skynd dig, for der er ikke længe til den 15. marts.